Hvis jeg nu siger spejder, så vil de fleste sikkert tænke på at lave mad over åben ild, sove i telt osv. Men når de ikke laver det, hvad laver de så? Hvad vil det egentlig sige at være spejder ud over disse ting? Vi har kigget en bandefører over skulderen for at få nogle svar på det. Nemlig tierbandeføreren Stephanie. I to afdelinger kigger vi på aktiviteterne i og omkring hytten og en weekendtur. Vi vil ikke gå i dybden med ting som medlemstal osv., men det alligevel varierer fra spejdergruppe til spejdergruppe. Men i stedet blot se på nogle af de ting, der foregår. God jagt! Vi skal nemlig tegne den nordiske flag. Men hvad? De nordiske flag. Hvordan det? Ja, nu får I lov til at trække et stykke papir ved efter. Så står der et navn nede i hjørnet, hvad for ja. Flaget skal male. Skal vi male det? Ja, ja. Og jeg har ikke lov til at trække det. Kun det? Hvad er det? Nej. Det er dansk. Ja. Ej, hvor smært. Hvad så? Er det så mig? Nej, men det er det svenske. Nå, her kan vi lægge det for os. Du gør det nemt for os, når vi laver de der sang. Det synes jeg, det er bare. Må jeg godt se dig nu? Ja, det er jo sødt. Næste mand går herover. Vi skal herover. Du må godt gå. Vi skal gå. Vi skal over rundt meget, og så tilbage igen. Vi skal runde mig. Rundt om mig, og så tilbage igen. Hey, med alle sammen. Ja, ja. Statsministeren vil elske os, fordi vi er rundt dig. Hey, det her det er noget, der stammer bare, det gør. Vi siger højre, venstre, højre, venstre. Er I med på det? Ja. Og venstre, I sammen med venstre. Ja, nu er jeg efter. Nu står... Hør lige efter. Nu står jeg sådan her. Ja. Hvis der er en, der ryger af, så ryger han helt af, så skal de andre gå videre. Nå, okay. Det er nemmere. Bare ryger af, så. Men! Vi skal herover rundt mig. Nej, hvad? Hvad skal du starte? Okay. Venstre, højre. Lige når jeg siger venstre, så er venstre ikke kom nu. Venstre, højre, siger jeg jo ikke. Hvor er det, jeg sidder? Hey, stop lige. Højre for satan. 1, 2, 3, nu højre. Jeg sagde højre. Kan du ikke vise lige det? Det er ikke også gået her om stedet for. Hvad kan vi? Ja, ja, tak skal du have. Så giver du for eksempel Mia
Sådan. Og så siger du å. Og så må hun prøve at finde ud af, hvad det er for et bogstav, okay. Du skal skrive i dag. Er du med? Hvor? Et D. Hvor? Nej, det er så ikke. Nej, det kan I ikke gøre. Det er ikke kritik, det er i hvert fald positiv kritik, det er bare, at I skal lære. Hvad skulle der så stå? Ø? Nej. Lad os nu lige finde et ø og se, hvad det kan være i stedet. Ø, det er det. Du har glemt. Hvad skal stå med? Hvad skal stå? Du er sund og rar. Nå, jamen sund. Tak skal du have. Parat til start til lov. Hvorfor den ikke flytte den derhjemme? Her kan den ikke finde føde til. Finde føde til den. Jeg har prøvet at røre det en af dem. Hvad så? Det er ikke også dig.
Er I parate? Ja. Nej, jeg er ikke. Jeg sætter ham bare sådan her. 1, 2, 3. Spillet er slut. Vi er på løbejagt. Vi er på løbejagt. Ja, vi er på løbejagt. Ja, vi er på løbejagt. Vi kommer til en korte. Vi kommer til en korte. Åh, oh, der er et bjerg. Der er noget lys derinde. Det er lys. Det skinner i mørket. Sådan.
Godt. Helt sørget.